Jeg har valgt som min science fiction bog Clara og solen af Kazuo Ishiguro, som er en engelsk forfatter, der også skriver science fiction. Clara og solen handler om Clara, som er en menneskelignende robot med kunstig intelligens, som er en kunstig ven for en lille syg pige og flytter hjem til hendes familie. Og så følger man deres parallelle udvikling og følger også hendes forhold til solen, som er den store livgiver, fordi hun får sin energi fra solen. Og det er en helt fantastisk, følsom og smuk historie, som fortæller en hel masse om at være menneske, også selvom vi ser verden gennem en robots øjne. Det sjove ved Kazuo Ishiguro er, at han skriver mange slags bøger. Han favner altså hele det der spænd, og det er jo fordi, han har fokus på karakterer og menneskers interaktion og menneskers forhold til den verden, der er omkring dem. Og så kan han faktisk også godt favne at lade den verden blive set igennem øjnene på en kunstig intelligens. Og jeg har valgt en ret fantastisk thriller, synes jeg. En af de her bøger, som kan det her med lige at se lidt frem i tiden. Og bogen hedder Nexus. Den er skrevet af en amerikansk futurist, der hedder Rames Nam. Så han er sådan en, der interesserer sig rigtig meget for alle mulige teknologi. Og så har han altså skrevet den her thriller-serie, som i virkeligheden er 3 bøger, men man kan sagtens nøjes med at læse den først. I Nexus, der har sådan lidt hippie-agtige hacker-typer, de har fundet ud af at bruge sådan en nanoteknologi, som sådan nogle bots, man tager ind i kroppen, at de interagerer med vores hjerne, og så skaber de ligesom, at vi kan indgå med hinanden i et netværk. Det er jo det, teknologi på en eller anden måde gør i dag, allerede nedbryder grænserne imellem os, ødelægger vores sådan, private sfære om os selv, og det får han en rigtig chubang-historie ud af, som samtidig får en til at tænke. Så Nexus af Rames Nam, den kan jeg anbefale at tage med. Den er også kort, og der sker noget.